Når jeg kommer rundt som kirkesanger i de forskellige kirker her på Fyn, så interesserer det mig meget med de detaljer, der findes i kirken. Her i Sønderhøj Kirke for eksempel, der findes et fantastisk kalkmaleri med en påfugl. Det er jo den hellige kristne fugl, men man kan næsten ikke se den, på grund af, at der er sådan en teaterkulisse der fra 1880'erne. Den anden er jo gammel, og bagved dette opstatsning der står det originale alter fra 1200-tallet. Og sådan er der mange af de fynske kirker, der har nogle specialiteter. Jeg hedder Bjarne Fredberg Knudsen. Jeg er egentlig københavner, men hele min familie, det meste af den, kommer fra Nordfyn. Min far er ude af en musikalsk familie fra min farfar og hans 5 brødre var alle sammen musikere ved siden af, at de var håndværkere, tømrere og murer. Det var Christian Tømmer Knudsen fra Ørslev. Og min farmor, hun hed Kirstine Fredberg, og det kan I næsten så høre, jer der er fra Klintebjerg og Østrup, at det var en, der stammede fra Østrup. Hun er ud af Fredberg-slægten og var niece til dem, der havde Nylundgården dengang ude i Gruskyden 25. Det er så Jørgen Fredberg, der har den i dag. Min far blev opdraget i den der musikerfamilie og blev meget, meget dygtig. Han fik de højeste karakterer inde på det musikkonservatoriet i Odense og levede sådan lidt forhutlet i nogle år, fordi det var ikke rigtigt til at tjene penge på Fyn med musik. Så han drog til København der i 43 under 2. verdenskrig og fik job på Vivex og fik job i alle mulige sammenhænge derovre, mens han forsøgte at konkurrere sig ind i de professionelle orkester. Han blev så medlem af Det Kongelige Kapel i 45 og blev fastansat i 46 og endte op som koncertmester for andenviolinerne og er en af de musikere, kongelige kapelmusikere, der har spillet længst i Det Kongelige Kapel. Da han blev pensioneret, blev han forlænget, det man kalder prolongeret, så fint et ord, 9 gange. Altså i 9 år, der fik han en ekstra kontrakt på, at han skulle fortsætte et år, men så døde han så i 1990, desværre. Men på grund af, at min far flyttede til København, så flyttede min mor, som var gårdmandsdatter fra Gaskov, og med hendes familie udbredt det omkring Gaskov, og hun havde en faster Gerda nede i Klintebjerg. Faster Gerda Hansen, som var gift med ham, man kaldte Klintebjergs konge, Alfred Hansen, stenfiskeren. Så vi kom meget i Klintebjerg, og vi kom meget der omkring. Jeg blev født i København, i noget så fornemt som Kongens Enghave, musikbyen, og jeg kan godt sige, at det var ikke noget særligt kongeligt over det. Det var gammelt, bygget på gammel losseplads, og der var stadig en kæmpe losseplads. Det der i dag i København ses på som stolthed, Valbyparken, det var bare en losseplads. Der kom al innovationen fra København ud, og så var der en å, der gik igennem der. Den hed vist nok Hareskov, men vi kaldte den aldrig andet Lorteranden, fordi bestanddelene nede i den å var mest det, jeg lige nævnte. Der blev jeg født i 1944. En uge efter Vesuv var sprunget i luften nede i Italien, sprang min mor i luften med mig. Det var midt om vinteren, 31. marts, en meget streng vinter. Så de havde ikke fået købt en vugge. Så de placerede mig op i den øverste skuffe i en kommode. Og det er især min fætter over i Kalifornien, han har hånet mig nogle gange med at sige, aha, du er familiens kommodevaran. Det var jo ikke særlig pænt af ham. Nå, jeg voksede op der
Min far spillede, og det var også meningen, at jeg skulle have spillet instrumenter. Jeg forsøgte mig både på violin, cello, spillede klaver i 8 år, men det brændte aldrig rigtig ind i mit hjerte. Til gengæld blev jeg optaget i Københavns Drengekor, da jeg var 10 år i 1954. Og der fik jeg en 10 års musik- og sanguddannelse. På en pudsig måde, fordi man fik faktisk alle de færdigheder og teknikker og sådan noget, som man lærte på konservatoriet. Og det gjorde jeg jo efter 10 år. Så kunne man synge fra bladet, men hvis man fik stukket en node ud, så sang man den bare. Det var ikke noget med, at man behøvede at øve særlig meget. Men fra 1955, og det er jo så 61 år siden, der begyndte jeg med at være kirkesanger. Og det har jeg så været stort set lige siden, godt nok med nogle afbrud indimellem. Men 61 år har jeg som karriere som kirkesanger. Dengang var det som kirkesanger i Christiansborgs Slotskirke, hvor vores musikdirektør Mogens Wøldike var organist og dirigerede og instruerede og gjorde dit og dat med os. Så der mødte vi op hver søndag, og så havde vi tjenester hver anden fredag med fredagskoncerter, og om lørdagen var vi til noget, der hed Vesper, så vi var ganske meget optaget af alt det der sammen. Når vi skulle øve, så var vi til aftenprøver efter at have øvet inde på skolen i dagtimerne, så vi havde jo noget, der lignede et sted mellem 8 og 10 timers sangundervisning i hver uge. Så det blev til noget igennem de 10 år. Det gjorde så, at da jeg blev student i 63, jamen så kunne jeg stort set gå ind i alle de professionelle kor, der fandtes. Jeg har været medlem af radiokoret, jeg har været medlem af det, der hed underholdningskoret, som var en efterløber af Svend Saabys kor fra 40'erne. Og vi havde Svend Saabye som dirigent, meget, meget intelligent og foredragsfuld herre, men det var en meget lærerig proces. Vi kunne som sagt synge alt muligt fra bladet, og det gjorde, at grammofonstudierne blev også interesseret i det, fordi vi kunne synge hurtigt. Altså vi kunne hurtigt få overstået sådan en grammofonindspilning. Så efter kort tid fik vi etableret sådan en lille gruppe på en kvartet. 2 damer og 2 mænd, hvor jeg var den ene, hvor vi blev hyret til alle mulige backing-indspilninger til plader, så jeg har sunget backing. Jeg har sunget til 1085 pladeindspilninger, hvor jeg stadigvæk får det, man kalder Grammix. Det er sådan en royalty-betaling for hver gang disse ting spilles offentligt i radioen eller på bæverdinger rundt omkring i Danmark. Det er Johnny Reimer, det er alle de der kendte popsangere, som jeg har været backing på. Vi var så også en del af dem i underholdningskoret, som vi havde været på en turné ned til Hamburg for at lave en direkte udsendelse dernede på fjernsynet. Og vi havde først fået noderne færdigskrevet, de var helt våde, da vi fik dem. Så vi havde overhovedet ikke haft nogen chance for at kigge på de der noder. Og der stillede vi os bare ind foran kameraet og sagde det direkte. Det var der så en pladeproducent, der blev meget interesseret i. Han hed Kai Warner i sit kunstnernavn. Han var bror til James Last. Han hed egentlig Werner Last. Og Kai Warner der hyrede os med det samme, fordi han havde nede i Hamburg brugt oceaner af tid. Han brugte 14 dage for at indspille sådan en LP, for at få det der kor til at synge backing og synge de melodier, han gerne ville have. Vi gjorde det på 1,5 dag eller 1 dag. Så det var jo noget, der betød noget for økonomien. Så han indspillede, vi lavede et arrangement, hvor han indspillede musik med sit orkester nede i Hamburg, og så kom han op med de store bånd, og så ude på Vibevej, Vetronons lydstudie, der indspillede vi så det med sang. Og vi lavede 47 LP'er med Kai Warner, som
som Kaj Warner Sikkerheds. Sidenhen, jeg har været 47 år i medicinalindustrien. Jeg har været i udviklingen og dokumentationen af lægemidler. Så i de år, hvor jeg rejste mig i udlandet, der blev det ikke til noget med sang. Men nu på mine ældre dage, jeg boede her på Sydfyn i 20 år, der har jeg så taget det op igen. Jeg er med i en masse kor, og jeg synger i kirker, og som vikar og som fast. Og jeg har sunget i de fleste sydfynske kirker, og jeg har sågar også sunget oppe i Otterup, og jeg har også sunget i Gaskov Kirke, så jeg kommer der lidt rundt også der. Det er sådan set, hvad jeg har at berette om min sangkarriere.